ude at gå. Hvor skal vi hen? Bare på. Okay. Hej og velkommen til det her video. Jeg er i gang. Jeg er ude at gå en tur. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal hen, men jeg går bare en tur. Så går jeg op. Det var en muskat. Kan du se det? Det er mus. Der. Au! Ja. Der er en mus. Klam. Det er den første gang, jeg har set en mus. Kat, hvorfor skal du have en mus? Spise den. Så. Mor, jeg vil gerne se det. Mor, kan vi ikke lige bare se det? Så vi har løbet væk. Lille piv-piv-mus. Det var sødt. Hvad laver den der mus? Altså, det er den første gang, jeg har set en mus. Er det rigtigt? Ja, det er faktisk den allerførste gang, jeg har set en mus. Kat, hvad laver du med musen? Hvor er musen? Ja. Der. Jeg vil gerne have den. Nej. Nej, den bliver spist. Den er død. Nej, den er ikke. Lige snart. Hvorfor? Formand, kom. Vi skal se det her. Helt til det. Jeg fortæller også. Kat, mus. Miau. Hej og velkommen. Jeg sidder lige her, fordi jeg har været ude at gå. Og det her, det er skolen, der er på nu min skole. Hvad hedder din skole? Søndervangsskole. Og det er ikke super. Det her, det er ikke hele legeplads, og så en legeplads derhen. Og det der, det er bare noget, der hedder Blå Hus. Og det er et eller andet sted, der er også en legeplads, der er tur derhen. Kan få nogle nye par, hvis I ikke ved det er, men det må I finde ud af, så ja, farvel.